Peter, du har lige haft besøg af et, undskyld, jeg bruger udtrykket, koppel turister fra Fjernøsten, og som var kommet fra Australien, og de kastede sig over de godbidder dernede. Ja. Hvordan finder turisterne frem til dig herude i Ørsholm? Jamen det gør de jo via de sociale medier, der bliver større og større. Det vi taler Facebook, vi taler Visit Nordsjælland, Instagram osv., ikke? Hvor de så går ind og siger, hvad er der af attraktioner i Nordsjælland, og der er vi så en af dem, som bliver meget besøgt, må man sige. Ja, det skal ikke være nogen hemmelighed, at deres dankort, eller hvad det nu hedder, de kort, de bruger, det, de gløder dernede i automaten, de ligger med en god klat penge. Jamen, de går til den, men det gør de ikke uden forbehold. Først så er de forbeholden, og så stikker de hovedet ind og spørger om, det nu også er det rigtige sted. Og, de ja, jeg kunne se, de stod ligesom udenfor og tøvede lidt. Ja. Det gør de. De køber ikke bare. Man skal overbevises om, at produktet er rigtigt. Og det skal man via, ved at gå ud og være generøs og give smagsprøver. Så det første, man gør, det er, at man giver smagsprøver og siger, I har det rigtige sted. Og så må man jo ligesom tage den kamp op og sige, det kan også være, at I ikke kan lide det jo. Ja. Det kan jo sagtens være, at den smag, som man er asiat, man kommer fra Australien, kommer hertil, det er ikke lige sikkert, den falder ind, men det gør den. Og når man så får overbevist dem og viser opmærksomhed og ligesom takler det folkefærd, der nu er, for det er jo meget forskellige, hvem turister er. I det her tilfælde, der var det kinesere, og de vil betjenes alle sammen på én gang. Så der er ikke nogen kultur. Det er kun om at så tage det personale, der nu er til rådighed, og det er en 4-5 stykker, og så må vi hjælpe dem på én gang. Og så til gengæld, hvis vi gør det, så tømmer de butikken. Ja, for det var meget sjovt at opleve. Jeg gik og stillede op heroppe over på første sal, og der var dødsens tavshed nede i butikken, og så lige pludselig så var det et virvar af mylder og mennesker. Ja. Men det er det, der sker, når der kommer som et raid. Men i løbet af dagen, alt efter hvor lang tid du er her, så vil du opleve, at der også kommer en masse cyklerne herud. Og de er mere forsigtige. De cyklerne turister, de har ikke plads til at købe så mange æsker med. De køber lidt til turen og lidt nydelse ind til næste punkt, og så fremdeles. Ikke? Så det er meget forskelligt, hvad for nogle turister vi har. Men fælles for alle turisterne er, at man lader sig fange af, at man er i sommerland. Man er ude, og det er skønt, og det er dejligt, man er på ferie, og kan man lide det lokale produkt, så oplever man, at man køber en masse. Men efterfølgende kommer der også en masse ekstra salg via nettet, som man er så god til, når man kommer hjem og siger, at det der, det var ikke bare, der var der, det smagte godt. Ej, der er noget om det. Jeg vil gerne have sendt noget. Okay. Så mange af de turister, der rent faktisk kommer her fysisk, de handler så også hos dig senere på nettet? Ja, det gør de. Okay. Og jeg ved ikke, om du lader mærke til det, at der var et par af de unge drenge, de havde vældig travlt med at finde ud af, hvordan man kunne shoppe på nettet. Og stod med iPad og var lige inde og kigge. Og okay. Allerede mens de var dernede? Mens de var hernede. Okay. Så de kunne vise, at de havde været her, og de også kunne købe. Og man må også stille sig op til selfies og fotografering og sådan noget, når de er her. Det så jeg, ja. Ja, og det gør man selvfølgelig, det er klart, ikke? For ude i Australien, der er der jo ingen, der aner, hvem Peter Beyer er. Nej, det gør man ikke. Nej, ikke og nu. Ikke nu, men det kan være, det kommer, ikke? Ja, ja. Og det er jo det skønne med turisme, ikke? Altså, det er jo positivt med positivt på, og vi har jo et positivt produkt. Altså, der er jo ikke nogen, der bliver dårlig humør at spise chokolade, men altid godt humør at spise chokolade, ikke? Så når vi får sådan en flok ind, så er det klart, så er det nemt at begejstre dem, fordi chokolade er jo en fantastisk sag, ikke? Mm. Nu er det ikke nogen hemmelighed, at det er jo en luksusvare, du sælger. Mm. Der findes mange former for chokolade. Der findes billig chokolade, der findes dyr chokolade. Ja. Du ligger i den dyre ende. Mm. Nu er det måske ikke så svært at overbevise en turist om, at det, du laver, det er godt, og de skal have noget med hjem. Men den daglige forbruger herhjemme i Danmark, hvor vi måske lever sådan i en lidt nypuritansk verden, du skal skære ned på alkohol, du skal skære ned på kulhydrater, du skal skære ned på fedt. Det har været krisetider. Du lever af en luksusbrand. Mm. Hvordan manøvrerer du igennem den jungle af forhindringer? Jamen, det er jo klart, det er jo en kæmpe udfordring i de tider, hvor vi har været igennem finanskrise, hvor at man kan ligesom sige, at de gamle danske mellemnavn, godt nok, det er virkelig kommet frem. Mm. Og der er noget, vi her i virksomheden ikke kan lide, så er det ordet godt nok. Fordi godt nok er egentlig at tale tingene ned. Så vi vil hellere tale tingene op. Vi ser lidt anderledes på tingene, end mange andre gør. Tilbud? Nej. Ved fødselsdag, i stedet for at lave tilbud, så byder vi et glas champagne. Okay. Så i stedet for at downgrade, så upgrader vi. Og dem er der mange mennesker af, som er træt af at høre, at der skal være grøddag. Vi skal spare på det ene, og vi skal spare på det andet. For i bund og grund, så er vi usandsynligt nære, hvad angår mad i Danmark. Vi bruger ikke penge på mad. Vi er virkelig, virkelig
hvad kan man sige, triste til at sørge for en god velfærd, både blandt dyr og blandt alt muligt andet, fordi vi vil hele tiden presse mad ned. Mm. Og man skal jo i virkeligheden ikke længere end måske Italien og Frankrig for at finde en helt anden holdning til mad og finde lidt mere livsnyderi, ikke? Meget mere. Ja. Altså, da mad er livet. Mm. Her er det et spørgsmål om at overleve. Kan man også med et stykke rugbrød med en gang skravet leverpostej, så er det fint. Kan man også med en billig gang pålægschokolade, som ungerne de kan få, fordi det er godt nok til dem. Jeg synes ikke, det er værdigt. Ja. Det er også et spørgsmål om værdighed. Det er også et spørgsmål om at, ligesom at sige, at vi skal også have respekt for hinanden. Mm. Og ikke mindst for vores partner osv. Så have der lidt respekt. Og så sørg for at købe ind, hvor du også kan få lov til at få value for money. Vær selektiv. Kan pege ud, jeg vil gerne have en af den, to af den, en af den, så du får, hvad du vil have. I stedet for hele tiden at købe en færdig pakke. Hvis du skal købe en æske hos dig, i stedet for en plade chokolade i supermarkedet. Jamen det er heller ikke altid, at det er sådan. Vi har både overkunder. Man har ofte situationskunder. Ikke? Når familien er ude at handle, og børnene er med, og man er henne i supermarkedet, så er der chokoladehøjde. Det er lige ud. Så tager man en plade chokolade eller en pose slik, og så er det godt nok. Men når det så er, at man får lidt overskud til at tænke, nej, jeg skal have noget, der er i orden, så er vi der. Så er det os, der bliver valgt. Så er det, man går ind og siger, nej, jeg vil også have noget, der er i orden. Jeg gider ikke acceptere børnearbejde. Jeg gider ikke acceptere, at det skal være noget, som er blandet på forhånd. Jeg gider ikke acceptere, at det er en stregkode i supermarkedet, som ingen har et forhold til. Jeg vil handle hos producenten. Jeg vil vide, hvad det er. Så når forbrugerne er klar, så er I også klar? Jamen, vi er klar, og vi er klar hele tiden. Men det er forbrugeren, som føler sig ofte for presset til at bruge tid på at købe ind. Og der må vi sige, at nettet, det er en gave til os. Okay, meget sjovt, du siger, at nettet er blevet så populært også for jer. Mm. Fordi det her handle chokolade er meget en oplevelse, at man kommer ind i forretningen, og så dufter der chokolade. Ja. Og man kan se tingene, altså internet dufter jo ikke. Nej. Men det er ikke nogen hindring. Nej, det er ikke nogen hindring, men internet er jo ikke så stort som butikkerne, langt fra, kan man sige. Ikke? Men det er stort, og det vokser. Det, der er med internettet, det er, at folk bliver gode til at handle på nettet. De kan godt lide at handle på nettet. Og det er jo ikke altid, du fysisk har mulighed for at gå ud og handle i en butik. Så er det rart at kan sidde på nettet og sige, jamen nu har jeg lavet den her specielle blanding, som er til mig selv eller til min kæreste, og den vil jeg gerne lige genbestille, og så får jeg den i over morgen, for jeg kan ikke nå at komme ud og handle. Så på den måde, så er det utroligt godt for os producenter. Især producenterne er det godt for. Dem, som er mændene, købmændene og så videre, det er jo hele tiden bare nogle håndlangere, som smider en vare videre. Ikke? Hvorimod for producenterne, så får vi et godt forhold til vores kunder. Og så gør vi jo det, at når du har købt på nettet, så er det første, du får, når du åbner pakken, det er, at du får en lille stykke chokolade, du ikke har bestilt. Og det er det stykke chokolade. Ja, det er det stykke chokolade, som du altid er forbudt, når du kommer ind i butikken. Ja. Men det ligger øverst i pakken. Okay. Så det er en anden måde at sige, du er også set. Nu har I jo ligget her i Helsingør Kommune i en del år. Hvorfor blev det lige Helsingør i Valde i sin tid? Ørsholdgods. Derfor. Okay. Det lå her, og jeg så det. Og det var ikke nice to have, det var need to have. Okay. Fordi, der var ikke så meget tvivl. Der var slet ikke. Altså, det var kun et spørgsmål om, kunne det lade sig gøre, eller kunne det ikke lade sig gøre? Ja. Og det kunne det. Ja. Og det er jo en masse regler, man skal overholde. Må man bygge om til andet brug end landbrug? Og må man have et liberalt erhverv på landet og sådan noget? Og det må man jo. Og Gud skal lov for det. Og det er jo lige tidens ånd, at man sørger for, at der også er noget liv ude. At vi ikke alle sammen skal ind på Rådhuspladsen og bo. Fordi det er som lemminge i øjeblikket. Alle farter ind til Rådhuspladsen. Alle mener bo inde i byerne, ikke? Og landet bliver tømt. Så vi skal endelig huske, at de muligheder, der ligger ude på landet, i form af nedlagte ejendomme, landbrug og også lidt livhaveri som det her, det kan godt bruges til noget, som et kan tiltrække en masse arbejdskraft til området, men også herlighedsværdi. For den herlighedsværdi nyder vi jo godt af, når der for eksempel kommer lokale og handler, og turister, ikke? Mm-hmm. Ja, der kommer vel også lokale og handler. Der kommer mange lokale handler, og det er virkelig stigende. Okay. Men vi har så også gjort det venligt for folk her. Vi var åben fra 8 til 17.30 hver dag, og så om lørdagen fra 10 til 14. Ikke? Så der kommer mange ind fra Helsingør og fra Helsingør Kommune og lægger penge her? Ja, også, også andre steder. Altså, vi kommer faktisk og trækker lidt fra Hørsholm med os.
og så selvfølgelig ind over Fredensborg. Ikke? Så det er stor opland, og hele sommerhusområdet er også godt repræsenteret. Ja. Så det er en god radius, vi har fat i. Ikke? Okay. Når jeg spørger til Helsingør, så er det jo, fordi Helsingør er jo selvfølgelig hører til Viskebæltet, som man siger, og Nordsjælland. Men det er jo også sådan, det er jo for mange år siden, nogle år siden, var det jo sådan en traditionel socialdemokratisk arbejderkommune. Ikke? Ja. Og der er sådan måske lidt misforhold mellem det, du arbejder med og lever med, og så, hvad skal man sige, Helsingør Skibsværft og sådan noget. Men det er, jo, det er jo blevet en anden by i dag, og en anden kommune. Mm. Ja, men du skal ikke undervurdere arbejder. Nej. Det skal man ikke. Altså, når man går ind og tager en arbejder, så har en arbejder jo nødvendigvis ikke det råderum, som en meget rig og velhavende person har. Og derfor kan en arbejder godt have den holdning, så vil jeg også bruge mine penge rigtigt. Og jeg har måske noget en alder, hvor jeg har tid til at købe rigtigt. Den slags mennesker har vi mange af. Vi har rigtig mange, som er meget bevidste om, hvad de vil bruge deres penge på. Og det synes jeg egentlig er vores kernekunder, det er bevidste kunder. Okay. Det er kunder, som ligesom ved, jamen jeg vil ned til slagteren og have det rigtige. Jeg vil ud til Peter Beyers chokolade og købe min chokolade, og jeg vil ind til den vinhandler og købe det. For jeg nægter simpelthen at gå ned i supermarkedet, og jeg nægter at købe noget, der er pakket ind i plastik. Så bevidste kunder, men det er ikke et spørgsmål om økonomi. Det er et spørgsmål om livsstil. Vi har også mange studerende, som gør det. Okay. Og det synes jeg er interessant. Så man ser altså en bevægelse i øjeblikket af folk, som er bevidste i deres måde at agere på. Ikke? Okay. Interessant. Og vi ser også børn. Rigtig mange børn. Ikke her, men især inde på Østerbro og på Frederiksberg, hvor vi har nogle butikker inde, hvor børnene kommer ind og køber for deres penge. I stedet for at købe slik, så køber de chokolade. Og det er så små penge, vi taler om. Det er altså 20 kroner, max 40 kroner, man kommer ind og køber for. Og selvfølgelig skal sådan et barn også have en smagsprøve. Ja. Og det at få en smagsprøve og blive respekteret som et voksen menneske som barn, der planter jeg. Jeg planter et lille træ, som vi kan så se igennem årene, nu er vi snart 18 år gammel, Peter Beyers chokolade, ikke? At når man bliver større, så ved man godt, hvor man skal købe sin chokolade. Fordi vi har altså været ude og plante et lille kime, ikke? Til respekt af bødighed. Okay. Det er jo lidt ligesom i gamle dage, når man gik til slikmutter, og slikmutter en gang imellem gav en slikkepind, fordi nu havde man så lige lidt penge at købe for, så fik man ekstra slikkepind med hjem, i stedet for bare at gå ned i supermarkedet og købe en færdig pose. Ja, ja, præcis. Og det er det der med respekt for hinanden. Mm-hmm. Og det er måske det, der ligesom gennemsyrer det hele. Har du respekt? Har du ærbødighed? Kan du vise op? Altså åbne op. Vær velkommen, så man kan få lov til at se produktion. Kakaoplantage herinde. Vores frugthave, som vi bærer med ind. Så man ligesom forstår, hvordan det hele hænger sammen. Og se, hvad er det egentlig, vi gør? Hvad er det for nogle tanker, vi har? Så føler vi, at vi flytter folk over til at være bevidste. I stedet for at være ligeglade med det, de køber. Fordi mange gange, så kan du ikke se, hvad du køber. Så er det bare en pose, et eller andet. Det ligger bare på en hylde som en stregkode, og bliver ikke betragtet som andet. Så det, der er vigtigt for os, det er egentlig at få vores kunder lidt tæt på. Så de føler, at der er en troværdighed. De kan også se, hvem personen er, og personerne ude i butikkerne. Her til januar, så tager vi ud til vores kakaoplantage med 10 medarbejdere de første 14 dage, 10 nye medarbejdere de sidste 14 dage. Der kommer 100 gæster de første 14 dage, og 100 nye de næste 14 dage. Og de skal ud og se kakaoplantagen. Så der har vi altså lavet en happening sammen med Spis, hvor vi får 200 danskere ud og se vores kakaoplantage i Karibien. Hvor vi selv er og vise rundt og fortælle om det. Det laver også en lille forskel, ikke? Man kan jo næsten ikke forestille sig nogen bedre ambassadører, formodentlig. Altså, vi får forhåbentlig 200 gode ambassadører ud af det, ikke? Men det er også et spørgsmål om at turde åbne op og sige, sådan er vi. Det er sådan her, vi gør. Det er sådan her, vi arbejder. Og her kan I se, at der ikke er børnearbejde. Her kan I se, hvad for nogle sorter vi har, hvordan vi rister, fermenterer og kommer afsted, ikke? Og det er det, som måske kan være med til at få et luksusbrand til at blive stærkere og overleve i sådan en tid. Det er, at man er tæt på sine kunder. Man ved sine kunder. Man er til for dem, og ikke omvendt. Jamen, tak for snakken, Peter. Og selv tak. Skal vi ikke håbe på, at de kinesere fra Australien, der bare har for lidt tid, de kan lide din chokolade? Men det tror jeg på. Det tror jeg, det er godt. Jamen, held og lykke med besøget på plantagen til jer. Ja, tak. Mange tak skal du have.